De mest uhyggelige steder på jorden nogensinde. Det skal vi se i dag, Nat. Jeg glæder mig lidt til det. Jeg glæder mig ikke til det. Nej, du glæder dig ikke. Altså, det er det i hvert fald 100% nogle steder, vi ikke skal besøge. Det er helt sikkert. Yeah. Så ja, men hvis I er nye, så skynd jer lige ned og subscribe. Det vil være sindssygt fedt at have med. Og man må selvfølgelig også gerne lige smide et like. Må man ikke det, Nat? Like. Ja, skynd jer lige at like. Det vil være super fedt. Og lad os så kigge på de mest uhyggelige steder på hele jorden. Alright, Nat. Lad os prøve at se. Yeah. Nummer 15 her. Mariana Trench. Ja, den kender man jo godt. Det ved man godt være. Det er det dybeste sted, der nogensinde eksisterer på jorden. Det allerdybeste sted på havet. Så ja, kan vide, hvad der er dernede. Skal vi lige prøve at se, om der er nogle leaks på det. The ocean world can be a wonderful place with crystal clear waters found in oceans. Enig. Altså, det kan være smukt nede under vandet. Real estate is so expensive, but for many, the absolute horror of what lies beneath. Ja. Jamen, det er rigtigt. Der er mange, der frygter havet. Hvad med dig, Nat? Frygter du havet? Det kommer meget an på mig. Det kommer an på mange ting. Hvis jeg har dykkerbriller på, så frygter jeg det ikke. Nej. Så er jeg sådan set ligeglad. Jeg har jo været ude og snorkle og sådan noget. Jeg elsker at snorkle. Men det er det der med, når man ikke kan se bunden, og jeg kan se ned under vandet. Det kan jeg ikke så godt lide. Okay, jeg placerer dig lidt scenarie, så må du sige, om du vil være bange eller ej, ikke? Ja. Ude midt på havet, klokken 3 om natten, alene. Du kan ikke se noget land i sigte, og du er bare midt på havet. Nej, det tror jeg ikke, jeg vil være. Fordi hvis jeg var på en båd, så nej. Du ved jo ikke, om der er en kæmpe hval under dig, der bare lige kan æde dig. Og hvad så? Hvis jeg dør af det, så dør jeg af det. Det er whatever. Altså, så længe jeg bare er på en båd, og jeg er tryg, så... Okay, jeg vil så sige, jeg vil vente den om at sige, det er en af mine største frygte. Nogensinde, tror jeg. Så du har sådan et house... Hvad hedder det? Hvad hedder det egentlig, når man har sådan dystopas... Hvad hedder det? Jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder. Jeg ved, det hedder et eller andet. Altså, det er ligesom, hvis man er bange for mørke, eller man er bange for at blive begravet levende og sådan noget. Det hedder lidt forskelligt. Typofobi, tror jeg, noget der hedder. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Ja, en fobi. Det hedder bare en fobi, jo. Ja. En fobi for at være ude på havet. Men lad os prøve at se videre. Stay out of the water for good. Located in the North Pacific Ocean, the Mariana Trench is the deepest. Det er jo også bare sindssygt, altså hvor stort det er. Man kan jo slet ikke forholde sig til, hvor stort det er. Ja, det gør det faktisk lidt. Men prøv lige at overveje, altså det her det er jorden, ikke? Hvor stort det her det så lige er. Known trench in the Det er jo sindssygt. Scratch the surface to find out about what lives down there. Ja, det er det. Altså man har kun lige sådan set en brøkdel af hvad der er i nærheden af at være dernede, ikke? Fordi man kan slet ikke komme så langt ned. Så der kan godt være havfruer. Ja, det kan jo eksistere alt. Og det er jo det, altså... Ej, det er sindssygt. First descent into the deep end. Er ikke noget med, at vi har kun opdaget sådan 5% af havet? Nej, jeg tror, det er 10. Men det kan jo, det er jo også for mange år siden. Altså, det kan jo være, det er rigtigt. Det kan være, det ændrede. Det kan også være det mere, det kan også være det... Altså, jeg ved bare, at NASA stoppede med det. 1960. Ja. Der må være en grund til, at NASA stoppede med at udforske havet. Specially built to handle the pressure down there at over 30. Jamen, det er det, man har bygget sådan nogle her, der kan komme derned, ikke? Men det er også begrænset, hvor meget de kan se. Hvad har de fundet? Sea creatures that can only be described as... Ej, de har ikke fundet sådan noget dernede. Føj, mand. Real life monsters. Ja, det ligner jo monstre, det der bor dernede under vandet. Anglerfish. Ej, føj. Man har også set den der fra Find Nemo, ikke? Altså den der med den der glødende ting foran hovedet. Og sådan, ej, det er sådan klamme. Altså, ja, men de ser jo sådan der ud, på grund af, at de kan få pigmenter fra solen. Jamen, det er det, og der er så meget tryk i vandet, fordi der er så meget vægt ovenpå dem, så det er sådan, de bliver mega mærkeligt udviklet, men det er uhyggeligt, hvad der kan være dernede. Ja, de er på en eller anden måde sjove, altså sådan, ikke sådan uhyggeligt, men sådan mere sådan, hvor man tænker, ej, lever de virkelig på den her planet? Jamen, det er det. Der kan jo decideret godt leve aliens dernede, men man aner det ikke, man har aldrig fundet ud af det. Ja, det er vildt. Men det er også vildt, man kan få et kamera dernede, ikke? Who grow to absurdly large proportions due to a phenomenon known as deep sea gigantism. Ja, der er nogen, der tror, der lever sådan nogle gigantdyr dernede. Kraken, altså, kraken og hvad den hedder, megalodon og sådan noget. Ja, lige præcis. Der er nogen, der tror alt det, der lever dernede, ikke? Cell sizes and delayed sexual maturity, along with an increased. Ja, sådan nogle selvglødende nogen og alt muligt. Where nightmares become a reality. Selvglødende? Nej, ikke selvglødende. Selvlysende. Prøv at se den der. Den er fra Find Nemo. Ligner det lidt. Det er rent. Ej, hvor er den klam. Den er så ulækker jo. Det er så sjovt, den har den der op, sådan den kan lyse, så den sådan, hvad hedder det? Jamen, det er det. Altså, det er jo nærmest sådan en superkraft. Hvordan kan et dyr lyse? Ej, det er ulækkert. Altså. Okay, nummer 14. I har der kedana mange grande. Ja, okay, hvis det er det, du vil sige, så ja. Det er nummer 14. I har der kedana grande. Hvad er det for noget? Hvorfor er en ø uhyggelig? Altså, fortæl os, hvorfor øen er uhyggelig. Der kan være slanger. Tror du? I har der kedana grande. Island in Brazil. When you first head to this island 90 miles off the coast of Sao Paulo, you may first notice the breathtaking tropical flora. But if
Tropical flora. Altså, jeg ved ikke helt, men den her liste, som vi ser lige nu, der er 15 i alt, ikke? Det skulle meget gerne blive mere og mere uhyggeligt. Så alene det her, altså vi starter ud med Marianas Trench, den er virkelig hyggelig. Og så kommer det her. Aner ikke, hvad det er nu, men det skulle gerne blive mere og mere uhyggeligt. Det er jo vildt at tænke på. Der er jo et eller andet med nogle dyr, eller et eller andet med nogle giftige planter. Der må være noget her, men jeg glæder mig sindssygt meget til at se, altså førstepladsen. Det er, føje mand, hvis vi allerede starter her. Det er en slangeø, det er en slangeø, du gættede den. Jeg tænkte det nok. Der er over 4.000 af de her slanger her, som er en af de mest farlige slanger på hele jorden. Ja, og de er giftige. Selvfølgelig er det det. Selvfølgelig er det det. 4.000, mand. Ej, de har været der i 11.000 år, alle de slanger der. As sea levels rose, the area was eventually cut off, leaving the snakes to their devices. Det er jo sindssygt. Også bare, hvorfor vil man tage derud, hvis der bor 4.000 giftige slanger? Det vil være meget dumt i hvert fald. Ja, det lyder virkelig dumt at tage derud i hvert fald. Det er i hvert fald ikke lige sådan 24 timers. Nej, det er det virkelig ikke. Altså, det er ikke noget, man skal gøre. Man skal ikke engang spøge med sådan noget der. Okay, nummer 13. Okay. Nagoro, Japan. Hvorfor står der sådan nogle klamme dukker, Nat? Hvorfor spørger du mig, som om jeg har placeret den? Nat, hvorfor har du placeret sådan nogle klamme dukker herude på den her ø? Ude på, hvad hvis det ikke er en ø? Hvad hvis det er... Er det en ø? Det er måske bare et sted i Japan. Ja, det er rigtigt nok, de... fuldstændig sindssygt. Ja. Okay, men hvad er det med noget med dukkerne at gøre? Det er simpelthen en by i Japan, hvor der er flere dukker, der bor, end der bor mennesker. Ej, hvor er det mærkeligt. Hvorfor har man placeret dukker? Er det bare for, at det skal se mere menneskeligt ud? Ej, hvor uhyggeligt. Ej, det er ulækkert, jo. Nej, så hvis naboen dør, så replacer de naboen med en dukke, sådan så det stadig ligner, der bor nogen. Hvorfor vil man gøre sådan? Lige pludselig så er det jo bare en spøgelses... Ja, det er bare en spøgelsesby til sidst, når alle er døde. Ja. Ej, det er også bare ulækkert at tænke på, at sådan, det har været et menneske. Altså selvfølgelig ikke sådan fysisk, vel, men sådan, altså der er nogen, der har tænkt, okay, der er en person, der ser sådan her ud, der er død, vi genskaber ham lige, og sætter ham her, for der plejer han at sidde måske. Det har jeg da virkelig sådan... Det kan jo være, at deres spirits, de bliver fanget i de dukker jo. Ja, det har jeg da sådan helt ambivalent med. Det er sådan, altså det er en sød tanke, men det er også bare en mega creepy tanke. Ej! De har ikke replaced børn i skolen også. Ej, det er for mærkeligt, det der. Ej, ja, det er sindssygt creepy. Prøv at overveje at køre ind i den by der, ikke? Altså, man skal bare lige lave et hurtigt pitstop, fordi man er på roadtrip eller noget, og så ser man bare sådan, nå, der er masser af mennesker her. Nej, det er ikke mennesker-agtigt, altså. Okay, vi har nummer 12 her nu, Nat. Ja. Hvad er det? Alhambra. Det ved jeg ikke, hvad er. Hold da op, en by. Det ligner Dubai. Ja. Det er en kæmpe by, det der jo. Wow. Hvorfor har man aldrig... Jeg har aldrig nogensinde set det der. Er det rigtigt? Det aner jeg ikke. Det ligner et eller andet animeret, når jeg kigger sådan på det. Ja, det er Dubai, okay. Hvad er nu det her? Okay, så det er noget nede tæt på Dubai, det her. 14 kilometer væk fra den største by. Er det Abu Dhabi egentlig? Jeg kan ikke huske det. Jeg aner det ikke. Jeg har aldrig været dernede. Det er simpelthen bare en ghost town, det her. Det ved jeg ikke. Altså, creepy vil jeg nok ikke synes, det var. Jeg vil nok synes, det var fascinerende på en eller anden måde. Ja, jeg vil også... Altså, det kunne være spændende at udforske i en video, ikke? Men... jeg synes, den med dukkerne var værre. Ja. Men vildt. But all the structures are still there, attempting to defy the sand. Okay, det har været forbudt, eller ikke forbudt, det har været forladt i over 50 år, og så er det bare bygninger, der bare... Ja. Wow. Det er bare en fuldstændig ghost town, det her. Ja. Det er jo sindssygt. Okay, nummer 11. Hvad er det her? Castle of Good Hope. Castle. Okay, det er et slot, det her. Okay. Ser lidt nøjere ud, men det ligner det midt i en anden by, så det er sådan, hvor uhyggeligt kan det være. Okay, der er nogen, der bruger det, eller hvad?
And with the number Jeg ved, hvad det er, det her. 66, you know you're off to a rough start. The Castle of Good Hope was built by the Dutch East India Company as a supply replenishment. Okay, men det ser ud til, det er brugt. Hvad er det, der er så uhyggeligt? Jeg forstår ikke, det er uhyggeligt ved den her. Det kan være, der er noget inde i bygningen eller under, eller... Ja, det kan godt være. Eller det har været brugt til et eller andet uhyggeligt. Det kan være, det har været brugt til noget uhyggeligt i fortiden eller et eller andet. Ships coming in and out of port. But it also served as a military fortress and a prison during the Second Boer War. Det har været fængsel. Okay. It is the oldest colonial building in South Africa, and you can book a tour. Sydafrika has to offer, including the torture chamber. Ej. Okay, det giver mening. Det har været et fængsel, og der er et torturkammer. Prisoners tortured at Castle Good Hope, but it was also where many people were condemned to death by. Ja, det er der, hvor de er dømt til døden også, og sådan noget. Så der er mange, der er blevet henrettet her. Expect to catch glimpses of ghastly specters haunting the grounds. Ja, så det skulle være det spøger eller andet. One ghost especially holds the grounds in contempt. Being hanged, one of the condemned cursed the governor from the gallows, and Governor Van New died of a heart attack that very day. Nej. Okay, så der var en, der skulle henrettes, som der sådan kastede en forbandelse over governor. The governor. Guvernøren eller andet. Og så på samme aften, så dør han af et hjerteanfald. Ja, lidt sås, er det ikke det? Men sindssygt nok. Og så mener de så, at hans spøgelse har haunted det i så mange år. Men I don't know, det ligner lidt sådan, at det er lavet om til et museum, ikke? Og det ligner bare sådan, altså det lyder som sådan en historie, hvor sådan, det kan sagtens være, det er sket, men de tjener bare penge på den nu. Altså, Hofty House, okay? Famous home that overlooks the waterfront, and it earned its place in history. Men hvorfor? Det hørte om før. Nej, det har jeg heller aldrig hørt. Hvorfor er det uhyggeligt, det her? Ronald Reagan and Mikhail Gorbachev met there in 1986, and Queen Elizabeth, Marlene Dietrich, and Winston Churchill all spent a night or two on this property. Okay, så dronning Elizabeth har været en nat her på det her hotel, eller hvad? Men det gør også en Churchill. En Churchill? Hvad for noget? Altså, jeg har hørt efternavnet Churchill før. Ja, men jeg vil bare gerne vide, hvad det er, der er uhyggeligt ved det. British ambassadors. Clearly, the Hofty House is a rich history, but it also has a history of being haunted too. Okay, så det er hjemsøgt. Ja, så der er noget med noget hjemsøgt her, men hvorfor? Presence who calls the Hofty House home is the White Lady, a ghost that many people believe. Okay, så det er haunted af the White Lady. Alright, lad os prøve at se. Her own hand. This phantom white lady tends to pop up at all hours of the night, but så der er nogen, der siger, at hun spøger om natten. Dem, der har overnattet der. Caused so much panic and fear in the Hofty House that one ambassador convinced the British Foreign Office to sell the house immediately. Der er en, der har overnattet, der sagde, at de skulle sælge huset med det samme, fordi det er haunted. The house was sold back to the Icelandic government that same year, but spændende. Icelandic local. Altså, det ved jeg ikke, det ligger midt i sådan noget der, så hvor slemt kan det være at sove der? Nøjeren, men sådan... Jeg ved ikke, tror du på sådan noget der, Nat? Ja, altså, jeg skal da ikke sige, at jeg ikke tror på det, men jeg har jo ikke selv oplevet det før, så jeg er åben for det, men igen, jeg vil gerne have et bevis, men jeg er også sådan lidt, jeg er ikke sådan en, der siger, ej, det kan ikke passe. Jeg tror ikke på, at du ikke har oplevet det. Nej, sådan har jeg det også lidt. Altså, jeg føler, sådan, jeg har aldrig selv oplevet det. Men også bare sådan, jeg tror, at hvis man kommer til at opleve sådan noget paranormalt nogensinde, så tror jeg ikke, at det bare sådan bliver sådan et, at man ser noget. Jeg tror, det er sådan, man kan mærke det i kroppen. At man kan føle og sådan... Ja, sådan en sjette sans på en eller anden måde, sådan... Man ved, der er sket noget her. Man kan også måske lidt se det. Jeg kan ikke sige det. Jeg ved det jo ikke. Altså, nej, jeg ved ikke, hvordan det er. Nummer 9. Ramry Island. Og så ser vi en krokodille simpelthen. Spændende. Det er sikkert krokodilleøen. Det kan godt være. Ja, så man skal ikke gå over på den her ø. Nu hører vi lige hvorfor. Der har været soldater der. Nej. Det ligger langt væk. Det ligger helt dernede. Hvad for en af øerne er det? Er det hele det her? Wow. The British troops fought the Imperial Japanese Army here, and as they realized there were quickly... Okay, så der har været krig der på et tidspunkt. Troops retreated into the marsh. Nej. And that's where the grisly story begins. Nej. Accounts, but all of them share the same key feature. The troops were eaten alive by the... Nej, så de blev nødt til at flygte fra krigen ud i vandet. Og så blev de alle sammen spist levende af krokodiller. Saltwater crocodiles. Ja. Some sources will tell you 980 men died. Others... 980 mænd mistede livet. Det er så vildt.
ude i den her sø? 10 men were eaten. Eller ude i vandet? One will tell you 400. Nå, nej, okay, det er forskelligt. Okay. Der er ikke nogen, der ved det. Nej, men jeg kan heller ikke vide det. Altså. Nej, det er jo det. When you choose to believe, the Guinness World Records listed the incident as the greatest disaster ever suffered by humans from animals. Nej. Okay, og lige meget hvor mange der døde, og hvad man vælger at tro på, så står det i Guinness World Record, at det er den episode, hvor der er flest mennesker, der har mistet livet til dyr. Det giver også mening. Altså, jeg har ikke hørt andre episoder, nej, jeg har aldrig hørt om sådan noget. Nej, det er det. Det lyder godt nok voldsomt. Ej. Nå, nej, det er det bare en zoologisk have. Det er noget fly, det her. Hvorfor ser vi et fly nu, og nummer 8? Ej, det kan jeg ikke lide. Er det ikke øen? North Sentinel Island. Is an isolated indigenous tribe that has made it very. Den har jeg hørt om før. Ja, det er rigtigt, ja. Den har jeg skulle til at sige, det er sikkert den ø der med de mennesker der, hvor man ikke kan komme ud, fordi de prøver at skyde en ned eller. Jeps. Den har jeg hørt om før. Ja. Der er sådan en her ø her, hvor der bare bor sådan nogle her, der er en tribe, ikke? De er bare helt isoleret og bare fuldstændig. Så lad os prøve at høre. Men det er noget med, at der er nogen, der har været derude. De er meget aggressive og fjendtlige. Og de bruger spyd og buer og... Ja. Ej, det er vildt. And with all that's happened, that's probably for everyone's protection. But in 2006, the Sentinelese killed a fisherman who drifted onto the island despite der var en fisker, der kom til at sejle for tæt på. And tied their bodies to stakes as a warning to anyone else who should come too close. Nej, så lavede de hans krop om til bøffer eller hvad, for at sende en warning til alle andre. When helicopters were sent to retrieve the men's bodies, they were attacked by spears and arrows. Ja, så der kom en helikopter for at prøve at hente kroppen, men de blev så også angrebet. Ja. Next incident happened in 2018 when a young Christian missionary man skal ikke komme tæt på, jo. His way to the island in hopes of converting the locals to his faith. Ej, okay. Der er en, der tog der ud for at håbe på, at han kunne snakke dem til fornuft og snakke med dem. Good luck, altså. He did manage to walk away unscathed after a few visits, but after his final visit, a local fisherman... Han har været der flere gange, og så tog han derover igen. The Sentinelese dragging Child's body across the shore. Stories are incredibly unfortunate and sad, but the fact... Det er jo vildt at tænke på, at der bor folk, der lever sådan her på jorden. Og så har vi den næste her, nummer 7. Er det alt det her? Shining managed to take something as harmless as a hotel, turned it into one big scarefest. So now we Fairmont Banff Spring Hotel in Canada. Det er et hotel. Surprised when chills run down your spine. Built all the way back in det ved jeg synes, at det ser nice ud. 1888 to encourage tourism and bring the local train economy out of a rut. The Fairmont Banff Springs Hotel is a chateau-style structure that sits right by the gorgeous Rocky Mountains. When you walk inside the hotel, it takes on, fittingly, a more Gothic-style tone. Reports of multiple residents' ghosts have been made over the deck. Så det er bare noget med nogle spøgelser igen. Det spøger simpelthen bare. I don't know. Now the spirit of Sam the Bellman supposedly moves guests' luggage around when they're not. Okay, så der er nogle spøgelser, der rykker på gæsternes kufferter. Ja, det ved jeg ikke. Altså sådan noget her, det er sådan lidt, whatever. Ja, ikke? Det er sikkert bare, fordi de ikke har så mange gæster, så bliver du nødt til at opdægte, at det spøger, og så kommer der flere gæster, fordi det er spændende. I don't know. Leap Castle. Er det den der? Nej, det er ikke den med Dracula. Leap Castle in Coldary Island was built anywhere between the 13th and late 15th centuries. Okay, fra 1300 til 1500-tallet. Right out of Game of Thrones. Det ligger sådan noget, Game of Thrones eller Pirates of the Caribbean på grund af, It's local legends will tell you that during a struggle for power within the ruling O'Carroll clan, one of their members killed his own brother, who was a priest, during a mass held in the castle's chapel. Okay, så der er en eller anden, der har slået sin bror ihjel. Ja, spændende. It is now fittingly known as the Bloody Chapel, and just as you'd Bloody Chapel. Altså, det er da uhyggeligt, men altså. Underground dungeon in the Bloody Chapel. Der er en underground dungeon her. Was still home to some of the skeletons of its victims. But not just one. Så de har en underground dungeon, hvor der bare ligger skeletter. Ja, det er selvfølgelig lidt uhyggeligt. There were so many that it took a total of 3 cartloads to haul them out of there. Upon further investigation, they saw that the dungeon was specially designed so people would fall through a trapdoor onto spikes protruding from the ground. Okay. Så den er designet til at have sindssygt mange fælder. Ja, okay. Det er lidt ulækkert. This area was purposely built close to the main hall, so the bloodthirsty clan members could hear you scream while you die a slow, pain. Ja, det er ret ulækkert, at det fandtes. Men igen, det er... hvad er det? 800 år siden og sådan noget.
St. Austin Lighthouse. Okay, så det er et fyrtårn, det her. Det må også være noget spøge. Ja, det må næsten være. Ja, det er et meget lonely sted, eller hvad? Ja, det er rigtigt. Det har jeg godt hørt om. Folk, der arbejder i sådan en fyrtårn, det er meget ensomt. Fordi du er der bare, og du bor der jo nærmest alene, ikke? It's easy to go crazy when you're all cooped up in there too. Ja, det bliver man næsten sindssyg af. The lighthouse in Florida has a sordid history that draws almost a quarter of a million visitors. Ja, der er sket en eller anden historie her. Lad os prøve at høre den. Yeah. Several tragic events took place within these claustrophobic walls of the lighthouse that have given birth to paranormal activity. A keeper fell to his death while painting the tower. Nej, der er en, der faldet ned fra det, mens han malede det. Now his ghost can be spotted watching over the grounds and manning his post. Okay. Ja. Det her, det tror jeg ikke på. Man får ikke et billede af spøgelse på den måde der. Nej, det tror jeg ikke på den måde, men ja. Men der er nogen, der siger, at det spøger, det her fyrtårn her. Even in the afterlife. And while he may be harmless, that sounds like one horrifying sight to see. But there are the sounds of children playing in the lighthouse, even when there are no children present. It's said that decades ago... Ej, okay, så der er nogle... Man kan høre børn, der leger, hvis man besøger det. Girls were playing in a men det er der ikke. Broke and fell into the ocean. As you can imagine, 3 drowned, but it looks like their game never ended, which is probably why they're still playing after all this time. Ej, det ved jeg ikke helt, om jeg tror på sådan noget der. Sådan noget spøgelsesnød og så videre. Ja, det er uhyggeligt, men... Ja, altså, come on. Lad os prøve at se, hvad det her. Eller noget Gaiola Island. Hvad har de her? Så det er sådan en ø, hvor der lige er en bro imellem der. Ja. Okay. Der er en drone her. And is home to a private villa that gives you a full 360-degree view of the area. Okay. Well, you may be itching to move into this amazing home that looks... Jeg synes, at det ser meget nice ud. Altså, hvis man kunne tage der ned, så det kunne da være sejt at være 24 timer her, ikke? Med lige sådan en bro mellem 2 seje øer og et forladt hus. Det lyder da bare sejt. Many of the locals fear to tread on Gaiola Island. Der er ikke nogen af de lokale, der tør gå derud. Okay. What exactly is going on here? The island's been around since Roman imperial times, but many will tell you that a curse had befallen the villa in the 1800s. Okay, der er en curse. It all started when the... Der er bare lokale, der bader og sådan noget her. Så slemt kan det heller ikke være, jo. Live there, Il Mago, or the Wizard, disappeared without a trace or an explanation. Okay, så der er en, der er forsvundet derude på et tidspunkt. Men folk svømmer der ud, altså... Ej, det ved jeg heller ikke, om jeg tror på. Den synes jeg heller ikke er så slem. Nummer 3. Vrostos Denne. Jeg har hørt om det der, men jeg har ikke sådan hørt, hvad der skulle være derude, hvis det skulle være noget hjemsøgt. Ja, lad os prøve at se, hvad det er. Lad os prøve at se, hvad det er. Where or why war is a terrible thing. Even har der været krig her? The world itself, terrible things happen on all sides that only the victims and survivors can ever truly know about. And even attempting to comprehend such acts can be futile. Så der har været noget... Cold War between the Soviet... Ja, den kolde krig. Der har været noget den kolde krig. Hvad skete der så? And the United States. The former opened up a small laboratory on Denne Island in the Aral Sea. On behind closed doors was top secret, but it said that these Soviet scientists were working to weaponize some of the deadliest diseases humans have ever known. Okay. Så... Der var nogle tropper på den her ø. De åbner et hemmeligt laboratorie, hvor at de prøver at udvikle nogle sygdomme, som kan bruges i krig. Okay. Biowarfare. The labs at Denne operated for 40 years, conducting open-air tests 40 år, hvor de har lavet det. Anthrax and even the bubonic plague. The Soviets thought the process... Men også bare sådan, hvordan tester du, om din disease virker? Så skal man bruge nogle forsøgsmennesker og sådan. Ja, det kan godt være, der er sket nogle slemme ting. This was safe because the island's isolation, the effects of these bioweapons would never escape. But when the Soviet Union finally dissolved, the remnants of the bioweapons were buried and the island abandoned. Okay, så da krigen sluttede, eller da de stoppede det her projekt, der blev det bare begravet, alle tingene. The Soviet irrigation project slowly caused the Aral Sea to dry up, and a desert took its place. Hele området blev til en ørken, da de begravede det. Ja, fordi hvor var det henne? Jeg ved ikke lige, hvor præcis det er. Men det her, det var i 1973, og det her, det er i 2001 eller andet, ikke? Og prøv at se den her kæmpe sø, som så er blevet lavet om til en meget mindre sø nu. Og så er alt det her, det er bare blevet til ørken. Det er fuldstændig tørret ud. Ej, det er lidt sos. Hvad i alverden har de lavet af væsker her, der har gjort sådan noget her? Contamination teams to the old lab, and according to a 2001 report, the coast was clear.
But a conflicting report would surface 4 years later in 2005, claiming that many of the experiments, including the use of anthrax on animals, were well preserved. Okay. Så man ved ikke helt om, altså rapporterne er blevet lidt skjult om, hvad der har været der og så videre. Island is a total ghost town, and one ja, nu er det en ghost town. Der er ikke nogen, der tør bo der. Should the horrors within ever escape, the consequences would be disastrous. På Virkelig. Hvad er det? Men Nat, nu nærmer vi altså også toppen. Det er det nummer 2 nu. Ja, men det der, det må nok også være noget hjemsøgt. Ja, jeg glæder mig ret meget til at se etteren, men den her, den lyder altså også spændende. By the Venetian government as a plague quarantine station. In its heyday. En karantænestation. Ja, det er lidt nøjeren. Ja, der er i hvert fald så hjemsøgt. Ja, det må næsten både hjemsøgt og forladt, ikke? More than 160,000 infected people who would never leave. Der boede 160.000 mennesker. Det tror jeg ikke på. På den lille ø. By the Venetian government as a plague quarantine station. De kunne jo godt have været døde, og så... Island was home to more than 160,000 infected people. Der var seriøst 160.000 mennesker, der blev sendt herud, fordi de var syge med en eller anden infektion. Og så for at sende dem i karantæne, så var der 160.000 på det her lille sted. Det er så vildt. What? Men det kan jo være, at det er forskellige tidspunkter. Nå ja, det kan godt være. Povegilia's soil consists of human remains. Ej, ja, der er sindssygt mange af dem, der blev begravet derude. Så det er en kæmpe, altså masse grav derude. Ja. In recent years, several mass graves have been dug up on the nearby islands, all of which were made of plague victims. Ej, var det sindssygt, at der er så mange, der er døde derude. But its dark history didn't end there. Nej, der er mere. Eventually gained hold of the island. Det er Napoleon, der så kommer til at eje den, eller hvad? Storing his army's weaponry there. When the location was hvorfor vil han tage den ø og bevare våben derude? It became the site of multiple battles, only adding to the lost souls that would forever inhabit the island. Så der har også været krig derude efterfølgende. Nå. Then in 1922, a mental hospital was opened on Poveglia. Så åbner de et sindssygehospital. Et sindssygehospital derude. Men det kan jo ikke være værre. Det er bare sådan en kæmpe massegrav, der så bliver lavet om til en krigszone, der så bliver lavet om til et sindssygehospital, hvor man sender sindssyge mennesker herud. Only adding to the history of horrors that fell on the island. Det synes en klam ø, det her. Den synes jeg er klam. Doctor in particular tortured and killed many of his patients via experimentation. But the doctor would die here, falling from the bell tower. Nej, så der er også en af lægerne derude, der har slået mennesker ihjel. Altså nogle af de sindssyge. Og så lægen, han faldt simpelthen ud fra et højt tårn. Det er jo bare karma. Ja, men det er jo nogle sindssyge historier. He had created for himself. Did he fall, or was he thrown? Ja. Han faldt ud af det tårn der så. Ja, det er klokketårnet der. Vildt nok. Så er lægen faldet ud her. In 1968, but the ruins still stand as nature slowly encroaches upon the hvor vildt. steel. Number 1. Okay. Island of the Dolls. Ja, den kender man godt. Det er øen med alle de dukker der. Føj. So scary. Well, for some of us it was. Det er så ulækkert. For others it was. Ja. Det er en ø fyldt med sådan nogle dukker der. Jeg tror, er det ikke noget med Paluk og Momme har besøgt den? And for the older, it may have been an episode of the ja, der hænger bare dukker over det hele. City native. Ja, det er Mexico. Så har de besøgt den. Made this small island det er sindssygt. Added his own personal touch. Hundreds of dolls. Ja, føj. Talking about Barbie dolls. Barrera was. Prøv at overveje, altså. Ja, det er det. Det er meget mystisk sådan. Men altså for at være ærlig, jeg synes den anden var værre næsten. Selvom dukker er sindssygt klamme, men sådan det er en der laver det her, ikke? Altså det er jo bare en turistattraktion, og man kan besøge det og super uhyggeligt, men sådan altså der er stadig menneskelig kontakt til det, og der er nogen der laver det og sådan noget. And when a doll floated down the canal, he snatched it and hung it from a tree to pay respects to a young girl who had allegedly drowned nearby. Okay, så der er nogen der har haft nogle mærkelige episoder, hvor dukkerne har fløjet og så videre. Igen, det er sådan nogle spøgelseshistorier, og det tilføjer jo bare lidt til at skaffe flere turister dertil. Så man skal altid lige være lidt kritisk med sådan nogle historier. Det kan sagtens være, at der er nogen, der har oplevet det, men sådan kan også sagtens være, der ikke er. Jeg synes, sindssygehospitalet var den værste. Eller Marianas Trench. Jeg synes faktisk, nummer 15, den er også slem. Men skriv ned i kommentarfeltet, hvad for en I synes, der var slemmest. Hvad for en synes du, Nat? Jeg tror, det var den anden sidste. Ja, sådan har jeg det også lidt. Men ja, skriv ned i kommentarfeltet, og hvis I er nye, så skynd jer altså lige at subscribe. Nat, vi er lige rundet 30.000 subs. Det er altså virkelig vildt. Det er virkelig vildt. Jeg kan simpelthen ikke fatte det i mit hoved. Jeg kan simpelthen ikke forstå det i mit hoved. Tusind tak i hvert fald. Det er mega nice, at vi er rundet det. Og hvis I er nye, så skynd jer at subscribe. Og så ses vi i næste video. Hej! Hej!